Jeg hedder Mads, og jeg har været en investmentbanker i næsten 30 år i København og mange år i London og også i Hongkong. Jeg har en HD finansiering og kan jur og har specialiseret mig i det, der hedder Global Macro Trading, og det er handel med frem for alt statsobligationer. Jeg har også handlet i valuta og derivater, optioner og futures på både valuta og frem for alt statsobligationer. Jeg har til min store overraskelse fundet ud af, hvordan pengesystemet reelt hænger sammen for under et år siden, hvordan pengeskabelsen er, og har brugt det meste af det sidste år på at sætte mig ind i det, og har nu fået lejlighed til at fortælle lidt om det den 26. januar. Jeg håber, rigtig mange af jer har lyst til at komme og høre lidt om det. Den 26. januar, der kommer jeg til at fortælle om, hvordan pengene reelt bliver produceret. Jeg kommer til at fortælle, give nogle eksempler på, hvordan et nyt pengesystem det kunne være. Jeg kommer til at fortælle lidt om, hvordan det egentlig kan være, at man kan være bankmand i 30 år, HD, finansiering, kan jur, og møde adskillige centralbankchefer fra ikke mindst USA, men også fra Japan og Schweiz, og Danmark, Sverige, uden at vide, hvordan pengeskabelsen er. Og hvis jeg, som er investmentbanker, ikke ved det, og jeg nu til min store overraskelse finder ud af, at 99% af befolkningen heller ikke ved det, inklusive tidligere kollegaer, investmentbankers og venner på universitetet, som også har kant politi, og det, men altså, det er stort, det er virkelig stort. Det skal ud, det her.